Indlægget ligger godt imod Marufame, der glider det mål. 1-1. Mål efter sin ankomst til Lyngby og Superligaen. Eller er det Warming? Nej, det er Warming. Det er Warming, ja. Ja, det er flot. Ja. De har givet ind der. Der til Warming. Warming tager med ind i feltet. Warming, stor mulighed. Og scoring for den unge Magnus Warming. Nu skal de forholde sig til Hebo igen. Klipper navnet væk frem til Warming. Det er så præcist af Lyngby. Det er på de små afleveringer. Det er på de store linjer, at de rammer hinanden. Fortsat Warming over til venstrebenet. Den bliver lige rettet af. Ja. Så heldet med sig. Og så går det altså bare den anden vej. Warming, Jens Martin Gammelby er med. Spørgsmålet er, om han bliver bedt om at tage noget tid ned ved flaget. Warming direkte på. Han er godt gået hele vejen. Warming, han er hurtig. Fortsat Warming. 2-0 til Lyngby. Den bliver lukket der. Lyngby tager endnu en gang 3 point. Og mission overlevelse lever i bedste velgående. Og scoring for den unge Magnus Warming.